Og jeg vil simpelthen byde velkommen nu, fordi at, og lige for en god ordens skyld, så vil jeg bare lige sige, at det her webinar, det bliver optaget, fordi der er også rigtig mange, der gerne vil kigge med, når vi er slut. Og det vi gerne vil tale om i dag, det er jo, hvordan Omnibus påvirker virksomheders arbejde med ESG. Og til at gøre det, der har vi først Rasmus Nordqvist fra SF og Stine Bosse fra Moderaterne, som begge to er medlem af Europaparlamentet. Og bagefter, der har vi så vores allesammens one and only, som også er sådan en world famous, professor Andreas Ratsche fra CBS, Center for Sustainability. Og så har vi to virksomhedsrepræsentanter, Paul Erik Olsen, bæredygtighedschef for C.G. Jensen, og Susanne Wolf, som er chef for kommunikation og ESG i e-boks. Og det, som jeg har talt med vores gode panelister om, det er, at vi starter med Stine og Rasmus og kører på med dem lige nu. Og det, jeg har talt med alle om, det er jo, at vi er mange i den her ESG-skolegård, som har tværet rundt i EFRAX, ESAS'er og VSME'er og kategorier, og hvor store er man og sådan noget. Og heldigvis vil Andreas også give os en update på det. Men samtidig så står vi jo i en situation, hvor Draghi-rapporten er blevet meget mere aktuel, end vi måske havde tur og frygte. Der er situationen med Trump, det behøver vi ikke komme ind på, men også Jeffrey Sachs, som jo havde besøg af nede i parlamentet, har jo også været ude og ligesom tegne nogle ting, og formanden Ursula von der Leyen og alle andre, der har sagt noget, har jo alle sammen sagt, nu skal vi bruge den her mulighed til at få EU forrest i et grønt og socialt ansvarligt lokomotiv i forhold til også at få den her konkurrencekraft tilbage. Og derfor har vi ligesom snakket med panelet, at vi kommer ikke til i dag kun at sidde og snakke paragrafer og hvorvidt at tredje generation scope 3 altid er med. Ikke fordi det er uinteressant, for det er det bestemt, men også fordi vi gerne vil prøve at sige, hvordan kan det her også være med til at føre Europa foran. Og jeg tror egentlig bare, jeg vil lægge ud, når vi kun har kort tid med Stine og Rasmus. Så derfor vil jeg gerne starte med at spørge jer om, hvad vil I kæmpe for at få danske og europæiske virksomheder til at kunne få forretning og grøn og social impact ud af det pusterum, som Omnibus jo i hvert fald for nogen har givet. Og jeg ved ikke, hvem af jer, der vil starte. Det er jo sådan et meget ledende spørgsmål måske. Jeg ved ikke, hvem af jer. Jeg ved jo også, det er noget, der optager jer begge to rigtig meget. Jeg vil bare gerne sige tak til jer begge to igen, fordi I har valgt at komme her. Det er jeg virkelig glad for. Og det er alle de andre også. Skal vi ikke i dagens anledning sige herrerne først, og så lade Rasmus starte? God idé. Værsgo, Rasmus. Jo, tak. Og tusind tak for invitationen. Det er jo fantastisk, der er så mange, der dukker op til sådan en virtuel morgenkaffe og snak om Omnibus og ESG og grøn omstilling osv. Som du helt rigtigt siger, så er der jo meget snak om, at vi skal se på EU's konkurrenceevne. Det er rigtig fornuftigt. Der er kommet nogle spændende rapporter på det, blandt andet Draghi-rapporten, som jo viser, at vi har lagt meget igen. Og det man jo så klogt nok har valgt at sige fra europæiske ledere, det er jo, det betyder ikke, at vi skal konkurrere på samme vilkår som amerikanerne, altså bare have flere sweatshops og klorkyllinger og så videre, eller som kineserne med tvangsarbejde. Vi skal ligesom definere en plan for hvordan er det, vi skal konkurrere fra europæisk side. Og det har man så grebet an på den lidt morsomme måde ved at så gå ind og snakke meget om regelforenkling. Det er så blevet oversat i kommissionen til deregulering. Jeg er meget kritisk over for den her omnibus, som I nok kan høre indtil videre. Altså det er simpelthen, at noget fornuftig lovgivning bliver udskudt og kraftigt udvandet. Og så må vi så se, hvordan det så lykkes med at få det til at gå op i en højere enhed, med at vi så samtidig skal blive mere grønne, mere socialt bevidste, når vi nu fjerner al den lovgivning, der egentlig skulle sikre det. Det, som jeg tror bliver vigtigt at bruge den her tid på nu, fordi det er ligesom virkeligheden er, at Omnibus er her, der er flertal i medlemslandene, der er flertal i parlamentet for at lave den her deregulering og udvandring af vigtig bæredygtighedslovgivning. Det er jo at sige, hvad så? Hvad kan vi gøre for at komme videre? Og der er særlig en ting, som bliver givet det her, og det er det forslag, der er blevet præsenteret sideløbende, som handler om Clean Industrial Deal, altså en aftale for en renere industri. Der er det næste skridt, som handler om cirkulær økonomi, handleplan for det.
hvor der jo kommer en række ting ind, der handler om særligt omkring investeringer i Europa. Og jeg tror, det er det, vi skal gribe som chancen til at leve op til det, vi gerne vil. Det er sådan set at få lavet nogle fornuftige investeringsredskaber, der kan give privat investering med offentlig investering fra EU-kasserne, så vi den vej kommer videre. Men omnibus og så videre, hvad der sker lige nu, der har man fra kommissionen og medlemslandene og et flertal i parlamentets side sagt, det er ikke vores ansvar, at virksomheder bliver grønne og mere sociale. Det må I selv klare, så en stor del af opgaven, den ligger altså hos jer. Tak, Rasmus. Og i stedet for at stille videre opklarende spørgsmål eller noget, så tror jeg bare, jeg vil give ordet direkte videre til Stine og høre dit perspektiv på det. Tusind tak. Jamen altså, mit perspektiv er ikke 10.000 kilometer fra Rasmus. Dog er måske nogle steder alligevel sådan lidt mere. Altså, jeg er grundlæggende enormt positiv over for, at man skal forenkle og simplificere, og at nogle steder var tingene blevet noget komplekse. Og så kommer der et meget stort men. Nu har jeg siddet og læst alt igennem, fordi jeg er ret involveret i, hvordan vi så får løst det her. Og de forslag, der ligger fra kommissionen, der er jeg bare nødt til at sige og skuffe formentlig nogen, der har glædet sig til, at det skulle blive nemmere. Det bliver formentlig meget, meget sværere. Og det bliver langt sværere, så vidt jeg kan se det lige nu, indtil vi forhåbentlig har fået reddet noget af det tilbage igen. Det bliver meget sværere for virksomheder, typisk SME-virksomheder, at skaffe kapital. Fordi det, der var skønheden ved det gamle regime, det var jo, der var gennemsigtighed, der var transparens, der var risikobåret rapportering, og det gav jo en gennemsigtighed både for rigtig mange virksomheder. Jeg har talt med mange bestyrelsesmedlemmer, som har sagt, det var dog dejligt. Nu begynder vi faktisk at kunne se nogle ting, som vi ikke har kunne se før. Plus at for investorerne var det jo super lækkert at kunne se både den risiko, man gerne vil have, den risiko, man ikke vil have, og hvis der er noget risiko, man helst ikke vil have, hvad har virksomhederne så tænkt sig at gøre ved det? Det er det, vi er i gang med nu at afskaffe for SME'erne, og det mener jeg er faktisk ret katastrofalt. I tillæg, for det ikke skulle være nok, så er vi også i gang med, at noget af den regulering, som langt om længe var blevet fælles, altså hvor man havde fælles regulering i landene, og som gør det mere gennemsigtigt, og kapitalen får lettere ved at vandre, og det er et stort problem, det ved vi alle sammen, at vi ikke har en effektiv kapitalunion. Det er vi så nu i gang med at rulle tilbage og sige, nej, det er noget, vi lader landene om. Det er ualmindeligt dumt. Og jeg var egentlig optimistisk, da jeg gik ind i det her. Jeg tænkte, det skal nok, det er fint nok. Der kommer nogle regler, der gør det lidt enklere, og særligt for SME-segmentet. Men med det, der ligger lige nu, altså hvis jeg havde magt, som jeg har agt, så ville jeg sige, at det er simpelthen over til kommissionen. Det er gået for stærkt, og man har haft en eller anden idé om, at nu skal vi ud og vise muskler, og vi kan, og vi skal, og konkurrenceevne og så videre. Og så er man rent faktisk i gang med at gøre det modsatte. Så, men det er vi selvfølgelig nogen, der meget gerne vil reparere på og prøve. Må jeg lige inden du fortsætter, Stine, fordi Rasmus sidder og nikker, og jeg er jo også ordstyrer, blandt andet for mig selv og andre. Jeg kunne godt tænke mig, at I bare lige satte 2 ord på, hvad det er i det, der ligger nu. Bare lige, jeg ved godt, det ikke er en opsugsendelse det her, og vi skal helst ikke for meget ned det, men kan I bare lige sige 2 ord om, hvad det særligt kritiske ved det er? Jamen det altså, særligt kritisk... også det der med, at du siger, at det bliver værre. Jeg vil bare sige, i vores ESG-skolegård herhjemme, der var det ikke det, vi troede. Så der er allerede, jeg kan mærke, I ved mere, end vi ved, i hvert fald i forhold til, at I jo både kender teksterne, men I kender også den omtale og den politiske diskussion. Så bare lige, hvis I bare lige gider oplyse os en lille smule om, hvad er det, I ser i det, der ligger lige nu, som får jer til at sige, at I tror, det bliver værre? Jamen, det er simpelthen fordi, for det første, så laver man nye definitioner, som ikke harmonerer. Man laver ting, som var harmoniseret. Dem lægger man tilbage til landene, så det bliver igen op til 27 forskellige lande at definere. Det gør det rigtig svært for investorer. Det gør det også svært at være eksportvirksomhed. Og der er nogle ting, som der ikke er enighed om endnu i parlamentet, så derfor er det svært at sige positionerne. Men helt grundlæggende, i stedet for, hvad jeg havde håbet og troet, at man havde sagt, nu stopper vi klokken,
nu siger vi, at det bliver ikke anderledes for de store virksomheder, fordi de er sådan set på plads. Det er sunk cost, de har brugt pengene, de har indrettet sig efter det her modeller. Og så laver vi nogle meget nemmere modeller for SME'erne, så det bliver super enkelt at indrapportere. Vi understøtter det digitalt. Vi giver alt mulig opbakning til, at det bliver nemt og gennemsigtigt. Og så sørger vi for, at SME'erne ikke skal rapportere andet end det. Også når de skal rapportere op til dem, fordi det er jo det næste i CSRD3 eller 3D, når de skal rapportere op, for at de store virksomheder kan lave deres rapportering, så bliver det jo svært, og der har man gået ind og sagt, at vi skal kun gå et skridt, altså tier 1, i stedet for at have hele værdikæden, så er det kun tier 1. Det er jo fuldstændig håbløst. Det giver jo ingen mening, altså jeg vil sige, det bliver værdiløst i sidste ende. Så i stedet for at lave en god og gennemtænkt rapporteringsform, som efter min mening skulle være sektorspecifik, for ellers giver det slet ingen mening for virksomhederne, også som SME'er, så er det det, I skal levere, og så er der ikke nogen virksomheder, der kommer og kræver andet af. Nu risikerer vi, at SME'erne bliver mødt, hvis de leverer til 3 store virksomheder, så skal de rapportere på 3 forskellige måder. Det var jo jo netop det, vi skulle væk fra, Stine. Yes. Jeg skal lige høre, har du nogle supplementer lige til opsuddannelsen, Rasmus? For så skal vi hellere til at snakke om, hvad vi gør ved det her. Og vi vil også gerne have jeres bud på, hvad vi andre kan gøre for at hjælpe. Jeg vil altså lige understrege det, som Stine siger, som netop at det var det, vi troede, det skulle blive meget lettere, og det kunne vi jo kun sidde og nikke til. Så kom der det andet her. Man kan sige, at der er en række dele i den her omnibus. Der er også noget inden for CBAM, altså den her klimatol, hvor man faktisk er lykkes med at lave regelforenkling, uden at deregulere og ødelægge noget. Der er man faktisk kommet rigtig langt, og de forslag, der ligger på bordet, kommer til at gøre den lettere, hurtigere, fungerende osv. Rigtig godt. Men så har vi så på både CSRD og TDD, og så har man taksonomien, som man er i gang med at smadre. Altså inden for taksonomien på kemiområdet, der kommer man jo til at tage omkring 90% af det, der i dag bliver kaldt for farlig kemi, og ligesom bare lige pludselig lave det om og sige, nu det er en bæredygtig investering, hvis I har lyst til at kalde det. Altså fra den ene dag til den anden med den udvandring, der sker af taksonomien også. Som igen, det var det redskab, der skulle hjælpe til at skaffe investeringer i europæisk erhvervsliv til den her omstilling, til at sige, hvordan er det, vi kan være grønne, socialt bevidste virksomheder, og samtidig lave penge. Der skulle taksonomien hjælpe. Jeg vil bare lige sige til jer begge to, at for os i ESG-land, der er det simpelthen livsbekræftende, at politikere går direkte ind og snakker om det handler om, og ikke om alt muligt politik, og at de supplerer hinanden rigtig godt. Jeg synes alligevel, nu har vi kun et kvarter mere. Hvor sikkert, altså hvad er, Andreas kommer jo til at gennemgå det hele lige om lidt, men jeg kunne godt tænke mig at sige, hvad er jeres anbefaling til virksomhederne her nu, og er der, altså jeg ved godt, vi kun er 55 på mødet, men hvem der lytter med lige om lidt. Jeg ved, at der stadigvæk er høringer, så jeg synes også, at hvis der overhovedet er noget, vi kan gøre for jer, så må I gerne sige til. Jeg tror, vi er mange, der især er ærgerlige over det, I siger med transparensen og forenklingen. Det var også det, vi havde håbet, og det der med, at SMV'er skulle aflevere mange forskellige steder, det er jo selvfølgelig også drønærgerligt. Men kan I ikke lige starte med at sige, hvad er jeres anbefaling til virksomheder nu, og på den korte bane, mens det stadigvæk er in the open, eller så det lyder så godt nok ret trist, det I lige siger. Og det andet er, hvordan stiller man sig, hvis man stadigvæk, og det er jo dem, der sidder her, at de ambitiøse, der tror på, at man kan få et bedre marked med grøn og socialt ansvarlig virksomhedsdrift. Hvad er det gode råd til dem? Altså, hvis jeg skal lægge ud her, så bare sige, at altså, for det første, så må I ikke opgive jeres grønne ambitioner. Altså det her, jeg tror, at det som kommissionen er i gang med lige nu, det er at lave verdens største selvmål. Fordi investorerne vil stadigvæk efterspørge, at nogen arbejder i den retning. Altså hvor man både kender sine risici, man har styr på sin butik, man ved, hvor den kan blive bedre, og ofte er det jo også billigere, når vi snakker omstilling til grønne energiformer osv. Lavere energiforbrug og alt det der, som I ved bedre end nogen. Så do not be disturbed. Altså bare fortsæt as if nothing happened. Det er klart, at i forhold til, hvis man er i gang med at indrette rapporteringssystemer og alt muligt andet, så skal man måske lige tøve lidt, indtil man ved, hvordan ender den her systematik. Men
Altså god ledelsesrapportering. I'm sorry, jeg har levet i det miljø i 25 år plus. Jeg ved sgu godt, at god ledelsesrapportering for jer, det handler også om, at I har styr på jeres butik. Og det handler om rigtig mange af de her spor. Så det vil jeg måske heller ikke engang stoppe. Men lige præcis den rapportering, der skal gå ud af huset, kan man måske nok tøve lidt med. Og så vil jeg bare sige til jer, altså, jeg har møde med Bødskov og en kollega fra Renew lidt senere i dag, nemlig Morten Lykkegaard. Og Morten og jeg har ikke nødvendigvis set helt ens på det her, men det håber jeg, vi kommer til. Altså, I skal speak. Jeg havde møde med Danfoss og Grundfos i går, et møde med alle deres top CEOs fra hele verden. Og de siger, hvad foregår der i Danmark? Hvorfor protesterer vi ikke over for det her? Det her er jo det, der... Altså, vi er så langt fremme i Danmark i den grønne omstilling. Og store virksomheder som Grundfos, Danfoss, Velux, men jo også alle jer. Hvorfor er der ikke nogen, der råber op og siger, at det her, det er ikke godt? Jeg er vel den eneste, som sådan har prøvet at sige både Bødskov og Marie Bjerre lidt imod, når de synes, det her det var helt fantastisk. Og jeg håber, at jeg kan få dem overbevist om, blandt andet i dag, at ja til simplificering og ja til at gøre det mere effektivt, men absolut nej til at komplicere det og lave noget lovsjusk, hvad jeg faktisk oplever, at det her kan gå hen og blive. Så, men måske bare lige til sidst, vi skal selvfølgelig gøre, hvad vi kan, både Rasmus og jeg, på at få fat omkring det her, og det er vi så godt i gang med. Rasmus, hvad siger du? Og jeg vil også gerne høre, fordi der er også mange, der så ikke er kommet i gang med rapportering. Der var jo nogen, der trak den og ikke fik lavet den her dobbeltvæsentlighed helt, som de skulle per 1. januar alligevel, Stine. Og jeg tror, uden at jeg sådan skal forklare, hvad det er, der sker herhjemme, så tror jeg, der er mange, der alligevel er blevet overvældet over compliance-grejen. Især ikke Susanne og Paul Erik, som vi har siddende her, som har taget ledelseshatten på og lavet nogle deep dive, hvad kan man sige, risikovurderinger. Men dem, der er kommet lidt skævt ind, der er det hurtigt blevet en Excel-opgave, hvor man ikke har helt forstået dybden af, hvad det kunne blive til, og hvad der var intentionen med Green Deal. Men Rasmus, vil du ikke lige sige, hvad er din opfordring til virksomheden? Og jeg vil også gerne høre med alle dem, der så ikke er kommet i gang, for det er jo trods alt flertallet af de danske virksomheder, som slet ikke rigtig har forstået noget, som levede i en virkelighed, at hvis de hørte noget om grøn omstilling, så var det et eller andet, en bred vifte af ark fra deres store kunder, og det troede man så, det kunne blive reduceret nu, og det kan det måske så ikke. Altså jeg vil sige, først og fremmest, så tror jeg, det er vigtigt, som Stine også er inde på, at sige, at det her stopper jo ikke bare fordi, at kommissionen er i gang med at være rundtosset og lave rod. Altså hvis vi ser på, hvad er det, vi skal konkurrere på i Europa, jamen så er det jo netop det her, vi sidder og snakker om. Så jeg tror, at man skyder sig selv i foden som virksomhed, hvis man lytter alt for meget til kommissionen og deres regelforenkling, som de kalder den, men som er en deregulering og noget værre rod. Så jeg vil egentlig også holde snuden i sporet. Så handler det om, at der bliver talt op, fordi jeg sidder i den grønne gruppe, hvor vi virkelig har kæmpet mod det her. Kira Marie, som er min gode kollega fra SF hos De Grønne, også er ordfører for os på omnibussen i retsudvalget, og knokler for det her. Problemet er, at de virksomheder, vi hører fra lige nu fra Europa, det er dem, der siger, at det er rigtig godt, at vi får lavet deregulering, og due diligence, det er noget værre rod, og bare noget, der er blevet fundet på blandt nogle vogue klimatosser, hvis de kunne snakke dansk, ville de sige det sådan, ikke? Det er dem, vi hører fra lige nu. Vi hører ikke fra alle de andre virksomheder, der siger, at det her var faktisk gode redskaber. Og derfor de virksomheder, som jeg har mødtes med de sidste par måneder, nu har jeg sagt, speak up, altså fordi vi har brug for den stemme også. Og der ved vi bare, at særligt danske, men også andre nordiske virksomheder, er langt fremme i det her. Og det er jo fuldstændig åndssvagt, at det lige pludselig skal blive en konkurrenceulempe, at man har lyttet efter den lovgivning, der kom. Og det er jo det, vi ser på nu. Det sidste, jeg vil sige, det er, organiser jer. Altså, god gammel venstrefløjsparole, fordi der er behov for en kraftig stemme. Altså, jeg sidder og siger Morten Bødskov imod, Stine Bosse gør det, Kira gør det, vi er virkelig nogen, der råber op. Men det show, han har gang i, det show, den danske regering har gang i, er ikke i dansk erhvervslivs interesse.
Altså, han har ikke fattet, hvad grøn omstilling går ud på. Det har han aldrig gjort. Du har kendt ham i mange år. Han er noget af det mindst grønne, der findes, og vi er mange, der har prøvet at hjælpe ham til at blive grøn i mange år. Hvis I kan begynde at råbe op med en høj og tydelig stemme, okay, det er modtaget. så kan det være, han lytter. Jeg synes simpelthen, I skal skridte længere så, fordi hvad er det, vi skal gøre? Fordi jeg tror, at det der jo er, altså det er jo det, der er den skønne danske lobbysuppe, det er, at vi har 3 store, i hvert fald 2 relativt store erhvervsorganisationer, og så en, der tager sig af SMV'erne. Og mange af de stærke stemmer, de 3 organisationer, er jo ikke alle sammen de grønneste stemmer. De sidder her i lokalet, mange af dem i hvert fald. Hvad vil vi kunne gøre? Fordi jeg vil bare hilse at sige igen, der er jo mange af os, som virkelig godt kunne lide transparensen og formålet, men der var også mange af os, der kunne se, at udførelsen af CSRD for nogen blev stor compliance. Så det I begge to siger med forenkling, er vi jo enige i, men vil I have, at vi skriver et høringssvar, os der sidder her, for så vil jeg gerne være pindefører, men kan I ikke lige give 3 gode råd om, hvad der skal være overskrifterne i det høringssvar så? Jo, Fordi, altså, hvad kan vi egentlig gøre? Fordi det er jo en virkelig svær situation. Jeg oplever, at der er mange, der gerne vil det, I vil, men hvem skal vi bakke op om, og hvad skal vi gøre? Jamen, jeg synes ikke, I skal bakke op om nogen andre end jer selv. Og jeg synes, I skal finde ud af en måde at være vokale på. Jeg havde møde med Dansk Erhverv forleden dag, og de er også meget bekymrede for det her. De synes også, at i stedet for at få ryddet op, så ser det ud som om, man nu komplicerer det, og bare sådan hurtigt med nogle pennestrøg får fjernet måske noget af det centrale, og får tilføjet ny kompleksitet. Så de er faktisk også ret kede af det her. Vi er også meget glade for Anne-Marie herinde. Ja, jeg synes jo, det vil være en god idé, hvis I sammen med nogle virksomheder med nogle konkrete eksempler, satte jeg ned og ulejligede jer med at skrive, hvad det her oprindeligt var tiltænkt som, hvorfor det var rigtig godt for danske virksomheder, som er gået i gang med den grønne omstilling, og så selvfølgelig også sammen med nogle andre, der måske også er til stede på kaldet, som har haft svært ved at komme i gang. Sige, hvorfor var det svært at komme i gang? Hvad kunne man gøre for at hjælpe bedre i gang? Og hvad var de rigtige greb, man kunne have gjort, som vi måske stadigvæk kan nå at redde noget af det hjem? Og så er I meget velkomne til at skrive til undertegnet, hvis I har konkrete eksempler på, at I faktisk har nyt godt af den lovgivning, som var, og at I ser nogle udfordringer med den måde, det bliver tilrettelagt på. Der er ikke noget, der er mere værd for sådan en som mig, og sikkert også for Rasmus, end at få konkrete, altså det her, det er galt. Fordi det gør indtryk alt andet lige hele vejen rundt. Og jeg vil ikke sige noget negativt om Bødskov. Jeg tror ikke, han er ude i et ærne, som skal skade dansk erhvervsliv. Men jeg er måske deler lidt den opfattelse af, at han har måske mistet blikket for, hvad der var sigtet med det her. Og mistet blikket for, hvor stærkt danske virksomheder stod på den dagsorden. Ikke alle, men for pokker da, sådan er det jo. Der går jo noget tid, inden alle er med. Og som I begge to har sagt, så er deregulering, og i hvert fald den deregulering, som så ikke engang er deregulering, det er jo heller ikke i sig selv noget, der giver konkurrenceevne. Altså det er jo, der skal jo langt flere ting til, og vi vinder i hvert fald ikke imod Kina, og hvad kan man sige, altså de emerging markets i alle mulige andre steder, der er på vej, og heller ikke, nu ved vi jo ikke lige, hvad der sker med USA, men det vinder vi jo ikke lige på at lave lidt deregulering. Så hvis man nu bare skal videre, og man ikke kun skal være en ambitiøs chef, hvad er nøglen til så at få det her til at blive konkurrenceevne? Og kan I love også noget? Nu sagde du noget med noget grønt stål og noget, Rasmus. Kan I ligesom understøtte virksomheder, der gør det her konkurrencemæssigt bedre? For eksempel, hvorfor er der ikke nogen stater, der køber ind efter de regler, de selv sætter op? Jamen altså, det der er interessant, det er, at vi har de her 2 bevægelser lige nu i gang, altså hernede, og det er det her, som vi ser, den her totale deregulering. Jeg vil sige, det er vigtigt, bare lige for at svare på dit spørgsmål for tidligere også, det er, at I kommer med konkreterne. Altså, fordi at gøre ting mere simple, det vil vi alle sammen gerne. Det er bare ikke det, man gør. Så hvis I har noget, der siger, at det her kunne bare være gjort 10 gange mere simpelt, så ville man have fået alt det, man skulle have. Send det, og send det gerne til Bødskov. Altså, jeg er ikke så sød ved ham, som Stine er, kan jeg høre. Fordi jeg er alvorligt træt af det råd, han går og laver på Danmarks vegne i rådet.
Det, der kommer nu, det der ligger i pipeline lige nu hernede politisk, samtidig med, at vi laver alt det her råd, det er sådan set, man er i gang med den her Clean Industrial Deal, som handler om, hvordan vi får lavet omstilling i industrien. Efter den, så kommer Circular Economy Act, som er noget af det, som jeg bruger allermest krudt på lige nu, fordi der er 1,5 år til kommissionen til at komme med det, så vi skal byde ind med det nu. I alt det her ligger der jo blandt andet, at vi skal lave ordentlige regler for offentlige indkøb, så staterne kan købe, og regioner og kommuner kan købe ordentligt ind. Der ligger et gammelt direktiv, som blev implementeret i dansk lov tilbage i 2015. Det var den første lov, jeg sad med i Folketinget, der kom ind der. Og det er ikke nødvendigvis det bedste grønne redskab, der findes. Det skal der laves om på. Det er der sådan set ret stor enighed om, at det her offentlige indkøb skal understøtte de virksomheder, som er i gang med den grønne omstilling. Så ligger der en række ting i forhold til investeringer, som jeg synes, man skal holde vågent øje med, særligt fra InvestEU og andre gode steder, hvor man siger, hvordan kan vi også få boostet investeringer i Europa. Og igen er der sådan set grønne overskrifter på de her ting, og det skal jo bare udnyttes. Super. Jeg tænker lige, fordi I skal gå lige om lidt, og jeg kan se både Poul Erik og Andreas. Andreas, du kan jo bare stille spørgsmål på engelsk, men jeg ved jo, at du taler jo for eksempel udmærket tysk, og du er også udmærket til at forstå dansk. Så hvis I to lige har et afsluttende hurtigt spørgsmål, så får I lige begge to ord, så må vi lige se, hvor hurtigt de kan nå at svare, inden de skal videre. Men I behøver heller ikke det. Jeg synes bare lige, I skulle have muligheden. Ja. Jeg vil starte, så det er fantastisk at høre to politikere, som rent faktisk ved, hvad det her det handler om. Og næsten det, I har sagt begge to, det er sød musik i mine ører. Jeg synes, at altså, det her udspil for Danmark, at vi gik i samme båd som Frankrig og som Tyskland, i forhold til at ønske en stop der klokker og deregulering. Det er jo helt vanvittigt, fordi at de danske virksomheder, som jeg også selv siger, vi er så langt foran alle de andre, så det kunne være en konkurrencefordel for os i forhold til EU. Ja. Vi kunne lære EU, hvad det her det handler om. Vi ved faktisk godt herhjemme, hvordan det skal fungere, så det bliver både pragmatisk og kan fungere på en måde, så det giver værdi. Selvfølgelig, noget af det er vanvid, nogle af de ting, der er, men meget af det bliver jo også taget i vores WS-vurderinger og reduktion af vores datapunkter. Så stor ros for det arbejde, I gør, og vi håber, I får succes med at få fundet et godt leje. Ja, tak. Men jeg tror, vi er enige. Jeg vil godt måske bare lige til slut har jeg til at sige, det er gode råd. Jeg ved ikke, om du også havde noget, Stine, til SMV'erne i den her situation. Jeg er også meget enig med Poul Erik, og det der jo er surrealistisk særligt surrealistisk er, at danske virksomheder jo har betalt kassen for det her. De har rustet op på ESG Compliance-fonden. De har FSR, som vores minister jo valgte at skælde ud over, at de hjalp med at opfylde lovgivningen. De gjorde, hvad de kunne for at hjælpe virksomhederne. Det var måske ikke altid lige godt, men de gjorde jo det, der skulle til for, at de kunne påtegne et årsregnskab efter gældende regler. Og det er det, der er det surrealistiske, er jo de danske virksomheder, som gjorde det nu, og min egen vurdering er, at de har brugt 3-4 millioner hver, dem der har været i gang på det her, på oprustning og på hjælp. De bliver nu strammet ekstra, fordi de faktisk gik foran. Men jeg vil bare lige høre jer sige et eller andet om SMV'erne. Skal de stadigvæk også investere i mandskab og innovation i den grønne, og hvad vil I lige måske til kort sige om VSME'en? Er den en god idé at komme i gang med, for den overlevede jo trods alt. Og så kan I slutte af sammen tid med, for så kan I... Ja, altså hvis jeg så må slutte af først, så bare sige, at jamen, jeg tror også, det var det, jeg sagde indledningsvis. I skal blive ved med at drive jeres virksomheder ansvarligt. Og det har altid været min tese, det er det som politiker, og det var det også i sin tid, da jeg sad i jeres stole. Altså prøv at høre, der er jo ikke noget rocket science i det her. Man skal drive sin virksomhed ansvarligt. Og det vil sige, hvis der er steder, hvor man bruger for meget strøm, og man kan reducere det strømforbrug, så skal man gøre det. Det er jo også godt for ens bundlinje. Hvis man sidder og er leverandør og har en grøn løsning, så skal man blive ved med at have en grøn løsning, og man skal markedsføre sin grønne løsning som det, den er, nemlig bæredygtig, fordi det bliver stadigvæk efterspurgt. Det bliver det fra nu af og derudad, fordi kunne jeg få lyst til at citere Warren Buffett, som jeg faktisk engang spiste middag med. Nu skal jeg bare blære mig lidt. Men han sagde meget tydeligt, han sagde, jeg læser aldrig aktiekurser. Jeg ser, hvor de rigtige problemer er, og de virksomheder, der er med til at løse de rigtige problemer, dem investerer jeg i. Så hvis I tænker sådan, så tror jeg, I gør jer selv og jeres virksomheder en god tjeneste. Og det gælder også for de små. Super.
Hvad siger du, Rasmus? Jamen, det er jo fantastisk, at vi kan være så enige, fordi jeg siger også bare blive ved, fordi det her er en konkurrencefordel også. Altså, hvis man driver en ordentlig virksomhed, så kan man også tiltrække de mennesker, og man kan få lov til at levere til andre gode virksomheder. Og det, der lå i det her lovgivning, både på det grønne område og på menneskerettighederne, det er jo ikke rapportering for sjov. Det er jo fordi rapportering hjælper en som styringsværktøj til at finde ud af, hvordan kommer jeg videre, hvad er det, jeg skal se på. Altså det er som om, det er gået glemt undervejs, at rapporteringen egentlig handlede om at gøre os klogere og gøre virksomhederne selv klogere på, hvad var det, de havde gang i, og hvor skulle de være vågne. Altså, og det er jo det her handler om, det er jo at se, hvor har man sine egne svagheder henne, og så rette op på dem. Jeg ser det her som et bump på vejen, den lovgivning, der er i gang lige nu, et alvorligt og grimt bump på vejen, som vil tage tid at reparere, men jeg er sådan set ikke i tvivl om retningen, for der er ikke nogen alternativer, hvis det er, vi skal se på, hvad Europa skal konkurrere på i forhold til resten af verden. Vi kan ikke gøre det på sweatshops og klorkyllinger, som jeg startede med at sige. Det er nogle andre ting. Jamen altså, jeg ved jo, I skal videre, og jeg vil bare sige, nu har vi lavet en del af den her slags ting, og det betyder altså noget helt særligt at have live Bruxelles-folk med. Jeg håber, vi må få en status fra jer en gang før jul. Hvad siger I til det? Fordi, og så vil jeg gerne love, at jeg laver et virksomhedspanel sammen med jer, så det ikke kun er mig, der sidder og stiller spørgsmål. Jeg vil bare gerne sige, skal vi ikke give dem både en virtuel hånd og en fysisk hånd, Stine Boss og Rasmus Nordke, for at være med her? Tak. Tusind tak. Hej. Tusind tak skal I have, begge to. Jamen altså, de fik jo folk op af sengen, vores 2 europaparlamentarikere, og jeg må faktisk indrømme, jeg synes, perspektivet var usædvanligt skarpt, og det, som der er interessant for os i ESG-skolegården, som jeg også sagde til dem, det er jo, at de taler om det, som er virkeligheden, der hvor vi er. Og nogle gange så har man lidt på fornemmelse, at den danske politiske diskussion, den bliver sådan lidt skæv. Så tak til dem, der så er gået. Og jeg tror egentlig bare, at jeg uden videre kommentar vil give ordet til Andreas Ratche. Andreas is our professor in sustainability. And Andreas, I must say that what is impressing by you is that you actually really are into this stuff, both the impact side and the regulation side, but then you actually also had become a kind of a journalist, because to get the news from the EU, you can just follow Andreas's LinkedIn and then you're totally updated. And I also think that in these times where impact and cognitive knowledge and normative, what is this all about? I think you happen to actually be on that specific line in a very clear manner, so that you can actually give all of us a no bullshit way of telling what is going on. So with no further introduction, I would just say Andreas will now just tell us a little about what's going on, what's coming up, and then we can all discuss a little more with Andreas. And Andreas, of course, if you would like also to comment on what the politician says in the beginning, I think many of us would be curious just to hear your initial thoughts about that. So thank you very much, and thank you for joining this seminar. Yes, thank you very much indeed. Good morning, everybody. Thank you for the invitation. Thanks for your kind words. Yeah, journalist, I'm not sure. I mean, I'm a researcher, of course. Neither a politician nor a journalist. I try to be a researcher, but a researcher with a practical interest, obviously. And I think that's important these days. We try to base our whatever we say on data. So let me start. I have some slides here, and I hope all of you can see it. So we will use this. So for those of you who don't know me, my name is Andreas. I'm a professor at CBS, native German. I'm also one of the associate deans at CBS and do quite a bit of work in the sustainability space, and also have a background with the UN. So let's start. Let's go right in, and I think I agree with what Rasmus and Stine said. Regulatory simplification is needed. Let's not fool ourselves, and I think it's important that we frame the debate correctly. The Commission's omnibus proposal also contains some good initial ideas. I think it's fair to say that the proposal actually has some parts of it, at least. I think particularly also on the taxonomy side, I think they make sense.
Also on the CBAM side, they make sense. And some selected aspects also of CSRD and CSDDD, I think, are good. But, and the but is a big one here, there is an insufficient justification of all of this. There was heavy time pressure, you know, to kind of put this first omnibus proposal together. The focus is on compliance cost only. If you read the legal documents, the justification is purely based on cost estimate, and that's all. Why? Well, because we don't have any implementation experience. For the CSRD, the implementation experience is very limited to only kind of 1 year, basically, not even that when the proposal was written. For the CSDDD, we don't have any implementation experience. And this weakens the base for argumentation. And I would wish, and I hope also that our MEPs in the parliament, that they push back here, because we need a solid basis to make these decisions. We cannot just make decisions based on some sort of estimates. And there are all sorts of numbers flying around. Politicians were almost kind of trying to overbid themselves with high numbers for reporting. And it was very difficult actually to check up on this, where these numbers come from, how they arrived at these numbers. Often they were fed by lobbyists, and this makes it, of course, very difficult. And also, I must say, on the Commission side, there was insufficient consultation. There was no impact assessment. The Commission proposal is basically based on 2 closed-door roundtables with unbalanced stakeholders. The big companies were outnumbering quite sufficiently other stakeholders, and that, of course, is a cause for concern. So let me go into the details. I think the first is a little bit around also what Rasmus and Stine discussed. However, Andreas, I think I have one is, yes? can the slides be shared afterwards, or how yes, is that? the slides, okay, the slides will be shared afterwards. Thank yes, you. You don't need to take screenshots or take notes or anything. It was also a little bit commented on by Rasmus and Stine. I mean, there is a bit of confusion around competitiveness, and let me just say it like this. Competitive is not just compliance cost. And I think we make a big mistake here by having this very, very limited debate. So I think what basically politicians are telling us, we slash compliance cost, this will make companies more profitable, and then they hope this will also make them more competitive. But competitiveness from a research perspective, and also from a practical perspective, I must say, is a highly complex construct. So for instance, in order for the compliance cost to really make a difference for companies, these costs would need to be reinvested also into kind of things that really boost compliance, innovation, skilled labor, education, these kind of things. And in a sense, of course, this is not a given. So to just kind of say, you know, we will automatically become more competitive by slashing compliance costs and simplifying rules, this is by far not given. This is also confirmed by research, by the way. So this is research coming out of IMD in Lausanne. They publish once a year the World Competitiveness Ranking 2024. So this is the 2024 data. Basically, it ranks states by their competitiveness. They look at a number of different factors, and they are very, very clear to kind of say economic performance is just one among many factors. A lot of it has also to do with the infrastructure, for instance, the digital infrastructure you have, the supply of skilled labor, the government efficiency, the business efficiency. There are lots of factors that go into this. In the ranking, actually, Europe doesn't do so badly. There are 6 EU member states under the top 20. The US is number 12, China 14. The big EU's economy, admittedly, they don't do that well. Germany 24, France 31, Italy 42. However, what is important is to say that particularly for France and Italy, this position hasn't changed in quite a number of years. So it's not, you know, that we suddenly were slipping into a competitiveness crisis. What has happened is the geopolitical situation around us has changed. And I think this is also a little bit disturbing our judgment here. So I think what is clear is there is I would call it a heterogeneous picture on competitiveness. There are some kind of countries that dropped in the ranking. However, others increased in the ranking. Europe could do better. We need to simplify. Draghi was right about that. But it is not, you know, as if we are in a very bad competitiveness crisis and we would need to ring the alarm bells here, at least not if you look
into a holistic understanding of competitiveness. Let's look into the omnibus. And as I said, there are good things, there are bad things. Probably one of the things that I utterly disagree with is the scope reduction by 80%. Why? This is, in a sense, a political decision. It is not a technical decision to kind of put the threshold at 1,000. And this in itself does not simplify anything. I mean, you basically move 80% of companies out of a reporting regime, but by this you don't simplify. You simply kind of make the law irrelevant for these companies. So the effects will also, I put a study here on the right-hand side. It's a study that just came out a few weeks ago. The effects will be very uneven across industries. Researchers have calculated that. For instance, this researcher here, Josef Baumüller, he calculated this for Austria, basically showing that, for instance, cement companies, they will be out of scope of the new CSRD, whereas social service companies, they will remain in scope. So I think what we need also is not just to rule by number of employees. I think we need a couple of more criteria for that. I think the ECB, the European Central Bank, last week made a very interesting proposal, and I agree with this. Let's have more differentiated reporting between 500 and 1,000 employees. These kind of mid-caps, they should report, however, under a simplified guideline. In the EU Council, Italy has also spoken out for this proposal. So it is on the political table right now. It is not for sure, and I'm just saying this also to all companies out there, it is not for sure yet whether we will really remain at the 1,000 threshold. It is quite heavily discussed in the different institutions. Also, let's remind ourselves of the Draghi report. Also, Rasmus and Stine commented on this a bit. This was used a lot by the policymakers to justify the omnibus. However, Mr. Draghi never said to make regulation completely irrelevant for companies, so to move them out of scope. What Mr. Draghi said is to make regulation more proportionate to company size. So I put it up here out of the report. So what he basically said is we need to differentiate more. You cannot have the same rules for big companies and for very small companies. That doesn't work. And when asked about this in the Italian Senate, after the omnibus was launched, you see it here in March 2025, he kind of responded, my report is not aligned with the argument of those who say stop. That's a translation by an Italian friend of mine because I do not speak Italian and the debate was in Italian. So I need to disclose this. Second, voluntary reporting is not a substitute for legal regulation. I think there are at the moment, again, we had this discussion with Rasmus and Stine, lots of arguments, let's move it towards voluntary reporting, VSME. I can tell you, I've been researching these kind of things, voluntary standards for over 20 years now. Voluntary action will not fill the gaps. This is, I think, a misleading assumption. What we know about voluntary action is it is rather isolated, it is not leveling the playing field, and you only have those companies committing that really have to commit. Also, I think we need to, based on my conversations with Danish companies, also we need to distinguish here between measurement and reporting. I heard quite a lot of companies that at the moment would be out of scope of CSRD, basically saying, look, we will measure these things because our buyer asks for this kind of information, but we are not reporting it. So there is a difference between both. You can kind of collect the data, for instance, on scope 1 and 2 emissions because your buyer asks you to do this. Whether you report it is a different question. However, the reporting we need for accountability, transparency, and also on financial markets for investors to have access to this. A further problem I see is that, of course, VSME reporting comes without assurance. I put a very recent paper by MIT up here. Companies that do not assure their sustainability data tend to overestimate their emissions and also other sustainability data. So assurance, in a sense, is important. What we need is, and don't get me wrong here, I'm not saying we need to return to this kind of very complicated way of having assurance that we have for the first way of CSRD. I think what we need is
We really need to enforce limited assurance as it was envisioned, and we need better guidance for the auditors and for the companies about what is actually required. One of the problems with the first wave of CSRD was that assurance was overdone. But on the other hand, as I said in the beginning, why didn't we just gather some experience here and did not completely overreact? So I mean, these kind of things are always about adjustments. We know this from other regulatory implementation initiatives. This takes some time to learn. Financial reporting also wasn't born, you know, in a perfect way. I mean, it simply takes time for these things to mature, to learn, to correct mistakes. So I think if everybody now kind of cries out, oh my God, you know, it's way too much work for sustainability assurance. True, it is, but you know, we can change that, and we don't just need to throw out the baby with the bathwater. Third, tier 1 due diligence is insufficient. I think, if I understood it correctly, it was also a bit discussed. Yes, again, those colleagues at CBS who study supply chain due diligence, I mean, the day after the omnibus, they kind of told me, well, then you also don't need to do it at all, right? I mean, if you only focus on tier 1 and if you have this kind of clause on plausible information in there, which remains rather unclear. This is not the way to go. We need a risk-based approach. We need a full risk-based approach. And we need companies to really focus on the most severe risk. If you have 30,000 suppliers as a company, as some Danish companies do, this does not mean, you know, that you have to monitor thousands of suppliers, but you need to focus really on those parts that are where the risk is the highest. This was also confirmed by the Office of the High Commissioner on Human Rights very recently in an analysis of the omnibus, and the High Commissioner basically concluded, as it is now, it deviates from international standards, for instance, the guiding principles, and it will create adverse effects. So not good. ESRS revision, yes, where do we stand? This is work done by EFRAG, obviously. Yes, I mean, I'm just saying, and I think that's important. Lowering the number of data points should not follow any predefined percentage. I mean, there is this 25% number out there, but EFRAG has also said, look, we will look at the data points in the sense that which points do really create value, in the sense of which information is new to companies and which information is decision relevant to companies. And whether it is then 20 or 30 or 35, that's a different question. And I think this is a very good approach. Kudos to EFRAG for kind of taking this approach. It's about focus and not the number of metrics. We need to reduce the overlap. It is clear that there is overlap, and we need to cut data points where there is basically no demand or that are not used. So I think that's a good approach. We will see how EFRAG deals with this. They are working. We will see the first draft standards at the end of July. They will release them at the end of July, also with a simplified procedure for double materiality, because the process of assessment, according to the politicians, but also according to a lot of outside observers, was too complex. Companies and policymakers need to ask new questions. I published this together with Georg Kell a couple of days after the omnibus came out. And what we were trying to say is, I think we need to change a little bit the narrative, because a lot of people are picking on reporting and due diligence after the omnibus came out, and they kind of said, well, all of this, you know, we don't need reporting. If reporting is for the sake of reporting. And my answer to this is, we need to ask the why question. Why do we report? Why do we do due diligence? And once you ask this why question, then you get to the good stuff. I've kind of done research on companies where exactly I looked at this implementation process, and it's usually at the point where the executives and the managers, where they started to discuss what's in it for us actually, what kind of data is in it for us, how does it help to make us better decisions. This is when you get to the good stuff. But if you approach it from the very beginning just with a compliance angle, I don't think that's very helpful. Also, I think many actors misread the delay.
the stop the clock does not mean we can all lean back. Basically, the time for action is now. We need to prepare for better reporting. We need to prepare for more guidance. And I think this is particularly also a call a little bit to companies here. I think Rasmus also said it with regard to speak up. Speak up to your business associations. Tell them that you want better guidance, that the EU needs to also issue better guidance on this. Because the 2 years will be over at some point, and then of course we will see a different environment. Just finally, some quick remarks on investors. I think it's clear to everybody. Investors, if you look at the data actually and their comments, they're a bit split on the omnibus. Some of them kind of think it's very good. Others see big risks. What is clear is it will limit investor access to data. The ECB, the European Central Bank, they kind of said it will make it for them very hard to judge climate transition risks in the future. So they, in their opinion, basically called on EFRAG to really retain E1 on the disclosures around E1. Some investors probably have to turn to third-party data providers or estimate relevant data. We know from studies that data estimates are, particularly on the climate side, not really that correct. So there is a problem with that. So I think if we want to push the green transition, if we want to push the Green Deal in terms of capital reallocation on a societal level, we need better data. It is then not enough that only roughly 10,000 of the biggest companies report. This will not do the trick. Ironically, and what I have here is the EU Commission's own assessment of the Green Deal. And what you see, I don't want to talk about the Green Deal, but what is interesting is the gray area. Actually, on many areas of the Green Deal, we lack data. We don't have data. And that's the problem, right? And that's why I'm so surprised actually to hear from European policymakers that they kind of say, well, you know, reporting, we don't need reporting for the sake of reporting, which is true, but we need reporting in order to have data to make decisions. And this is true internally in companies, and this is also true externally for policymakers. So I think, in a sense, here the European Commission should take its own medicine and kind of try to fill these data gaps. I'm not saying that ESRS can fill all these data gaps, but I think we need a discussion also around sustainability data at EU level. I think that's my last slide. I'm often asked what is happening, what can we expect from the omnibus. As a side note, maybe to start, there is a debate today in the Legal Affairs Committee in the European Parliament. If you want to watch it, it's later this afternoon, where they will discuss different stakeholder input, probably quite interesting. Overall, I think we expect a position by the European Council, not the European Council, that's wrong, by the Council of the European Union. We expect this position to probably come end of May, early June. So this would be the position by member states. We've seen some leaked drafts of it. Then it will be interesting to see what the Danish presidency of the Council of the European Union, what it does from July onwards. In the European Parliament, things will pick up in October when there will be a vote. It's here, 13th of October, in the Legal Affairs Committee. Then it will be voted on in the plenary, and then we will have a trilogue. European legislation, the process underlying European legislation is a rather complicated and lengthy one. My estimate, but this is just subjective assessment from my end, I don't have data on this, is probably we are looking into early 2026, maybe second quarter 2026, until we have a final legal text for the omnibus. I would be surprised if we can get it earlier. I expect significant pushback also in the council, particularly because Germany has a new government and the new German government thinks quite differently about some of these things. So we need to keep that in mind. With this, thank you very much. I'm always ending with Kermit the Frog. It's not easy being green. And yeah, it was a pleasure to talk to you. I'm happy to answer questions. Thank you so much, Andreas, for this rundown of what's going on.
I think we'll just have a few 5 minutes for questions. Maybe I'll just start with the first one, and then I hope others will take over. But what is your recommendations for companies, both small and big, at this point? Just to put the same questions to you as I did to the two politicians. I think for the big companies, it's clear, stay the course on these things, but of course reflect on the consequences. So I'm sitting in some of the sustainability advisory boards for some of the companies, and of course for them it's also a different reality, because the omnibus has kick-on effects on their value chains, and it will eventually reduce the ability of some of their suppliers, for instance, to provide them with data. So I think they need to manage this deliberately and stay the course, but kind of look into how the supply chain, how the value chain is affected. For the smaller companies, I think it depends on really where you are. As I said during my little talk, I think even if you're out of scope now, I would monitor the debate very closely. And I'm always of the opinion kind of that collecting this data is good for your business. It helps you to make decisions in your business. So I would then still kind of collect essential data that you believe is risk relevant and is relevant for measuring opportunities, and not just completely back away. And if there's one question, there's one in the chat, which I know is also one of the questions Paul Erik has been asking at LinkedIn. So I might translate it here, but it's the financial directive would still actually wants data if you have to be invested in, or you have to report to banks. So what is consequences when CFDR is still going on? Yeah, I mean, SFDR will also undergo simplification. This will happen in the final quarter 2025. They will present a revised SFDR, but of course the framework itself will not change, right? We are talking about, I think, rather minor changes here, fund classification and so on. It's a very good question. What happens if you still have to report the data? Well, I think then it is up to the companies to kind of really define what data points they need and to kind of communicate this. We will also need to see what happens with the voluntary SME standard. The Commission said they will kind of officially adopt this via a delegated act. But we all know that this is a very, very light standard. So it might not please all investors. If things stay as they are, I think we will then see that contextualized solutions need to be found, that investors and companies need to sit on a table and talk about VSME plus whatever is needed for this investor in order to do their own reporting. And this will depend quite a bit on which principal adverse indicators will be included into the SFDR after the revision. Yeah, thank you, Andreas. And actually, the both of you, we talked about the VSME yesterday, and it seems like that the parliamentarians, they also were wondering about this number between 500 and 1,000, which is actually a lot of Danish companies lying in that spectrum. So do you expect that something will happen here exactly there, and should they maybe at least start some reporting, not to wait for nothing, or how would you think, especially when you say VSME is maybe too small for many of those who might need more, and even I think very interesting that the voluntary part is maybe also for those at least a big mistake. So what is your recommendation for those who are in between 500 and 1,000? I mean, I would at the moment keep on reporting according to the VSME, the voluntary SME standard, because essentially, you don't have anything else right now. Probably I would do this together with a light double materiality assessment, simply to do I would maybe call it the essentials, right? To cover the essentials and to be ready in case the political realities shift.
we've seen this European policy making is full of surprises. And as I said, this is not a complete given that we will end up with a situation in which all companies below 1,000 will really be ruled out. I know that in the European Parliament this is seriously discussed. The European Central Bank has issued its opinion. This weighs heavily in the European Parliament also. And with this kind of recommendation to have more differentiated reporting, the question is, of course, then in the trilogue, whether, you know, what the Commission and the Council say. I don't want to speculate, that's not my job, but only as much, I mean, this is not set in stone yet. We will still see negotiations around that. Thank you so much, Andreas. And I just think we should open for questions. If someone wants to put some questions on Andreas. Andreas will also be here in our last round, but otherwise you can also just write me an email or send me a LinkedIn message. That's fine as well. Always happy to engage. I think it's a very lively community out there on LinkedIn and also somewhere else. And I know it's many open questions these days, but I think we need to be positive on this and also not misframe the entire omnibus discussion. This doesn't kill anything. It is a reset. We reset sustainability reporting and due diligence, but it is not, you know, that we are in a situation where we utterly kill things. Of course, the political rhetoric around it is a little different, but that's politics, right? So. Thank you, Andreas. I have one more question. I would just like to make sure, Susanne, is you actually online in the meeting right now from eBox? Yes, I am. Okay, perfect, because then I'll stop sending you SMSs. Okay, yes, so please. before switching over to you and Paul Erik, I would just like to put the last question, which you might not answer anyway, Andreas. That would be if we were to write this email to either the Erhvervsminister or someone in the parliament, what kind of advice would you think Danish companies should put right now when we are still when the situation is still open? Seen from your perspective, how could they actually manage their own interest? Because I think a lot of companies would like to take care of their own interest, but they're not so deep dive into all this what's going on. So if you should give the companies a lobby advice, because it's actually hard to say what to do when you don't know how it's ending up, what would that be? I think it would be good if companies tell the politicians to keep an open mind. I think that's the most important part in this discussion. The initial omnibus discussion was too narrow. We've seen lobbyists dominating this discussion. Politicians need to keep an open mind on this, follow the better argument, follow science, follow data. We have some data on all of this. As I said, the problem is that some of these things are not implemented yet. But I think if companies push for that, and if they tell politicians, look, we don't want rhetoric, we want you to have an open mind, assess this meaningfully, and then make decisions. I know one Danish minister recently said that the CSRD hinders the green transition, and this is just pure rhetoric. Sorry to say that. Okay. Thank you, Andreas, again for both being very specific about this whole thing and the whole situation, but also telling it as it is. So should we give Andreas Ratsche, professor from CBS, a big hand? Thank you so much, Andreas. And you have said that you'll actually stay in the meeting here, so you can also comment on our last two guests, which we have here. So I would just like to say thank you. And now we switch over to Danish, but I know that you actually understand, and if you want to comment, you can do it in both languages. Men jeg vil gerne sige velkommen til Susanne Søndahl Vold, som er Director of Communication ESG for eBox, og Paul Erik Olsen, som er bæredygtighedschef for CG Jensen. Og det vi jo, altså nu har vi jo varmet en del op til lige præcis den her del af hvad kan man sige, morgenen, som jo handler om, hvad skal man så gøre nu? Og I har jo begge to fået nogle råd af både politikere og vores professor her, men jeg synes egentlig bare,
at udover at vi optager det hele og bringer det ud til hele verden, og der allerede sidder 50 mennesker, så tænker jeg, at vi forestiller os, at det er en intim situation, hvor I egentlig bare fortæller, hvordan ser verden ud fra jeres side. Og det jeg så bare vil sige til jer, som jeg tænker, der er klart for enhver, det er jo, at der er ikke nogen, der ved, hvordan det her ender. Så hvordan håndterer man det her, mens kuglerne flyver omkring en ude i virksomhederne? Og jeg tænker, hvis I lige begge to præsenterer jeres virksomhed til start, også lige i forhold til, hvor store I er, og hvor langt I er med rapportering, så vil jeg egentlig bare sige, hvad gør I lige her nu, og hvem er I? Og jeg ved ikke, hvem af jer, der har lyst til at starte. Susanne, du får lov til at starte. Jeg får lov til at starte. Tak for det. Jamen, Susanne Wolf, som du sagde, og jeg kommer fra e-boks, og jeg går ud fra, at de fleste kender jo e-boks fra, kan man sige, fra vores løsning i Danmark, men e-boks opererer jo også globalt. Og jeg sidder i dag og har siddet mange år med vores bæredygtighedsarbejde herunder rapportering, som vi har gjort i mange år, hvor vi tilbage i 2018 blev medlem af UN Global Compact. Så vi kan sige, at vi har trænet længe og er fortsat i gang og kaster os nu over rapportering efter faktisk den frivillige standard. Så det er vi lige i gang med nu. Det kan jeg komme lidt mere ind på. Så det er mig. Jamen Poul Erik, så kan du lige sige, hvem du er. Ja, først og fremmest tak for nogle fremragende taler, og Andreas, jeg deler fuldstændig dine holdninger, så jeg er næsten 100%, så jeg vil ikke så snakke så meget politik her nu, men nu? Jeg kommer som sagt fra C.G. Jensen, som er et entreprenørvirksomhed. Vi er en del af den gruppe, eller et koncern, der hedder Jensen-gruppen, og vi bygger sådan op, at vi har lavet en bæredygtighedsafdeling i C.G. Jensen, som så også arbejder for virksomhederne i Jensen-gruppen. Vi lavede faktisk den første ESS-rapportering sidste år, næsten fuldt, og vi er lige ved at lægge sidste hånd på det i år. Så vi ved forholdsvis meget om, hvad det vil sige, hvor meget arbejde der ligger i det, eller hvor lidt arbejde der ligger i det. Vi har 4 SMV'er, som vi laver bæredygtighed for. Det er 100% purpose-drevet, altså kundedrevet, og så har vi så 3-4, som er, det hedder store C, som kan man sige, som ligger inden for kravet. Vi har lavet fuld den WSS-vurdering for alle virksomhederne, fordi vi simpelthen ser det som en strategisk styrkelse af virksomheden at bruge de her findings i vores strategiarbejde. Så til sådan lidt om os. Vi har 6 personer i teamet, og vi har jo ligget søvnløst de sidste mange nætter eller siden omhusen for at finde ud af, om vi skulle lukkes, eller om vi skulle køre videre, eller hvad vi skulle. Så skal jeg fortsætte, eller skal Jamen, jeg synes, du er godt i gang, og også i forhold til at fortælle, hvad det er for nogle udfordringer, man kan have, når man sidder med den her rolle og den her titel, som I to gør. Så du må rigtig gerne fortsætte i måske bare lige lidt omkring, hvad er det for nogle diskussioner, der har været internt. Det må være lidt underligt, når man først har sagt til alle sine chefer, at man er den vigtigste medarbejder af dem alle, og så lige pludselig overnight, så får man så at vide, at det er så i øvrigt stoppet med klokken, med bagudvirkende kraft. Ja, så vi har bygget vores team op, så vi er fuldstændig alene til at kunne levere på CSRD'en. Det var et lovkrav, det var nemt at kommunikere, det forstod alle, det skulle vi bare gøre. Og det er jo en ingeniørvirksomhed, så fra at alle gik og sagde, hvorfor skal vi have alt det der, så drejede de hatten og sagde, hvordan gør vi det? Så på den måde var det jo en nem ting, plus at vi også er bygget på nogle koncernmålsætninger omkring klimaneutralitet osv. Så agendaen var ligesom på plads. Det, der så sker hen over natten, det er jo, at meget af vores grundlag bliver revet væk. Og det har vi selvfølgelig brugt til at tænke over, hvad skal vi nu gøre? Vi havde workshop i går, hvor vi ligesom prøvede at definere hele vores rolle. For det er jo klart, at vi er jo nødt til at finde en ny rolle i virksomheden. Selvfølgelig skal vi stadig lave compliance og være klar på det, men det bliver jo væsentligt reduceret formodentlig. Plus at næsten alle virksomheder, kan man sige, falder ud af lovkravet. Den overordnede koncern er stadig med i lovkravet, men det er så først om 2 år. Ikke? Så vi har brugt rigtig meget tid på at finde ud af, hvordan kan vi skabe værdi for virksomheden. Og jeg synes, det var super fedt, Andreas, at du brugte den her med competitiveness, altså at det her med, at når vi bare lukker afdelingen, så er vi meget mere konkurrencedygtige. Nej, det er en investering, der gør, at vi bliver mere konkurrencedygtige. Det er meget sådan den approach, vi også har til det, altså som en strategisk ting. Og lige til sidst, vi er i gang med at lave en strategi, hvor vi merger vores findings fra WSS-vurdering med klassiske strategiemner, således at vi ikke har en bæredygtighedsstrategi og en klassisk strategi, men vi har en samlet strategi for, hvordan vi skal operere, hvor vi skal operere og hvad vi skal gøre.
Og det er simpelthen for at binde det sammen på en måde, så det ikke er det ene eller andet, men er en fuldstændig integreret del af forretningen. Det er jo langt, men... Nå, må jeg ikke lige spørge ind til det sidste her, Poul Erik, fordi det er jo virkelig spændende, at er det simpelthen det, at man har stoppet kravene, der har gjort, I har integreret det i forretningen? Har det været nemmere for jer at lave det som en integreret risikoanalyse med de risici, der i øvrigt er, eller er det bare fordi, det var det, I nu blev enige om? Altså, vi blev enige om allerede sidste efterår, at vi skulle kigge efter en strategi, hvor vi mergede det hele. Så det har ikke været, kan man sige... vi er heldigvis, jeg har CFO'en med, vores CFO er 100% med, og det er bare den bedste partner at have med, så når man arbejder bæredygtighed, fordi han fattede med det samme, hvad WC-vurdering handler om. Han kunne med det samme sige, at det her det er essentielt for vores forretning, at vi har styr på at identificere og finde de ting, som der kommer ud af det, for at kunne manøvrere enten derhen eller udenom de risici, der er. Så på den måde har vi hele tiden haft, at vi skal lave en strategi, hvor vores handlingsplaner kommer til at være merged, så det er samlet det hele. Men må jeg lige høre, nu udkommer jeres CSRD så her, og hvad er strategien på rapporteringssiden så? Kommer I til, og du sagde, at der var måske lidt mindre compliance, kommer I til at skære lidt ned for det på næste år, eller hvad er planerne med det? Godt spørgsmål. Altså nu har vi har kunnet se i år, hvor meget nemmere det er at lave en ESS-rapportering. Altså, vi har fået lavet et system, som kan håndtere vores data, så vi kan samle det mere automatiseret. Vores beskrivelser og alt det, vi skal lave af de kvantitative krav, det er også meget nemmere, fordi vi har lavet det en gang, og så skal vi bare opdatere det, der er. Altså, så det her med, at det er så super svært, det er det også. Første år, det kræver, at man sætter en ressource ind, men det er ikke rocket science, som Stine også sagde. Det er bare at sætte sig ned og bruge tiden på det. Og anden år og tredje år, bliver det bare meget nemmere. Fordi så har du rutinen, og du har de systemer. Jeg ser virkelig AI som en kæmpe hjælp her, fordi at AI kan sikre dig, at du lever fuldstændig op til EFRAGs krav, og du ligesom rapporterer på den måde, som du skal gøre det. Så det er virkelig, det er meget nemmere på den lange bane, helt klart. Men fremtiden, jeg ved altså, jeg tror, vi kommer til at rapportere, kan man sige, nogenlunde på samme niveau i fremtiden. Også bare for at være inde i skåbet. Nu har vi ligesom fået bygget et system op, der kan gøre det rimelig nemt. Ikke? Så det forestiller mig. Vi kommer ikke til at droppe det bare. Men det lyder jo, det lyder jo næsten som en drømmesituation, som ESG, at man i virkeligheden har rykket et skridt tættere på ledelsen. Det lyder så som om, at der var du allerede. Men at det her i hvert fald ikke har gjort det mindre, det virker jo ret interessant. Jeg tror lige, inden vi går videre, så lad os lige høre, Susanne, I har jo været i gang, og jeres stigende compliance-pres, det er jo i hvert fald, nu var I jo heller ikke lige sådan lige dem, der skulle have gjort det, men hvordan ser det ud hos jer, og hvad har været ledelsesvurderingen hos jer i forhold til, at der nu lige pludselig kom det her stop the clock? Har det så været med til at sige, så skulle vi måske hellere lige gøre lidt nogle andre ting? Nej, heldigvis ikke, vil jeg sige. Altså, jeg tror hele tiden også tilbage til Andreas, at det her why-spørgsmål, hvorfor er det, vi gør det? Hvorfor har vi kastet os ind i det? Og det er jo så, fordi vi kan se, at det er ligesom vores license to operate i markedet. Vi er jo leverandør til de fleste store finansielle institutioner i Danmark, altså bankerne, og vi bliver mødt med de her krav i forhold til rapportering. Så hvis vi ikke tager det seriøst og går ind og kigger på og får rapporteret også i de nyere standarder, så vi kan levere de her strukturerede data, jamen så står vi simpelthen bare ringere. Og så synes jeg også, at de her processer er jo også med til, at vi simpelthen bliver klogere på, altså i egen forretning, hvor er det, vi reelt kan gøre en impact, fordi som det også rigtig nok hedder, jamen det er jo ikke bare for rapporteringens skyld og konkurrencedygtigheden, det er det jo rigtig meget, men det er lige så meget det at sige, hvor er den reelle impact, vi kan gøre i forretningen. Og det synes jeg, man kun gør ved egentlig at træne den her muskel. Så for os er det en træning. Vi har startet sådan gradvist med COP-rapportering. Vi er jo en langt mindre virksomhed end Poul Eriks. Vi sidder 85 medarbejdere i e-boks. Jeg sidder den eneste med bæredygtighed, så jeg er klart, jeg er ude at trække på nogle ressourcer løbende over året, når vi skal indhente de her data og tager de her drøftelser i forretningen. Så bliver 100% bakket op også af ledelsen af vores CEO, og jeg er også selv en del af ledergruppen. Så man kan sige, så vi fortsætter af det her spor og ser det egentlig som en fremtidssikring af vores forretning. Og også lige så meget, når vi skal ud og byde ind på store infrastrukturprojekter internationalt, som vi også gør, jamen så er det jo også, kan man sige, rigtig godt og et stærkt kort at have de her data på plads i en struktureret form.
Så vi fortsætter derudad, selvom det er jo fuldstændig frivilligt, men vi kan se, at det har hjulpet os i rigtig mange sammenhænge. Og nu har I begge to sagt, at det her det er en fordel og en konkurrencefordel og sådan noget. Det er jo ikke lige det, man hører i dem, der ellers har med det her at gøre, og heller ikke, når man kigger på hvad hedder det, den her stoppeklods, der ligger nu i LA Havn, og vi måske står for en recession. Så jeg vil bare gå lidt tættere på, også det, som både Andreas og vores politikere talte om, at for at det her skal blive en konkurrencefordel, hvad er det så for nogle nøgleting? Også hvis I begge to synes, I lykkes med det. Hvad er det for nogle kerneingredienser, der gør, at I lige pludselig synes, at det her, det tjener I penge på? Fordi en ting er jo, at man gør det, fordi man er ordentligt menneske. Men hvorhen ligger det kompetitive i, at det her det er en god idé? Jamen helt kort er det for os at blive valgt, altså ikke at blive valgt fra, kan man sige. Altså, så vi ligesom er compliant og sige, jamen vi kan levere de data, der efterspørges, og det vil sige, så er det ikke den del af beslutningsprocessen i forhold til, om vi er relevante. For det kan ligesom denne her kunde hakke af ved at sige, jamen den del har e-boks styr på. Så jeg mener jo, at det er et meget stærkt kort når vi står og er i konkurrence med andre, når vi skal ud og sælge vores løsninger. Det er det, vi oplever. Så lige sådan den der bundlinje, men det er en faktor til, at det ikke er der, man behøver at dykke ned. Og vi er jo lige blevet solgt e-boks til en kapitalfond, og det er jo også investorer, der sidder og kigger ind i bæredygtighed, og hvor man også ligesom tjekker nogle bokse af, so to speak, og det har man også kunne gøre i den her proces her. Så det har 100% kunne lønne sig. Men er det så nok med det? Altså, giver det så mening for jer at gå videre end det? Altså, og nu sagde Stine jo endda, at den del måske endda kunne da være nu, at det krav fra investorer faktisk faldt lidt. Det gør det så ikke med det andet direktiv, men alligevel giver det så mening at performe ekstra i forhold til den del af jeres forretning? Jamen, jeg ser heller ikke, at vi sådan skal ud og performe ekstra. I virkeligheden var det data, vi allerede har, og vi har rapporteret på. Nu ligger det i en lidt nyere form, og vi vil gerne fremtidssikre vores forretning. Så vi bruger lidt kræfter på at træne det her og få lagt op i de nye formater, så vi kan levere de her data ind på en struktureret måde. Så det er ikke, fordi der er meget nyt arbejde for os, eller ekstra arbejde i virkeligheden. Men det er også, fordi vi så har været i gang i flere år med og kan man sige, at arbejde, altså få det her apparat op at stå, ikke? Ja, og Poul Erik, I sidder jo og bruger jeres dobbeltvæsenhed, og egentlig, som Stine jo også sagde, så kan man jo godt tænke, at hvis du vil køre en moderne virksomhed, så er det at lave en risikoanalyse af, hvad truer dig, både din forsyningskæde, dine medarbejdere og dine... Jamen også de politiske forhold, både blandt kunder og leverandører, hvad er det egentlig for nogle trusler, I ser? Hvordan ser du det at bruge sådan en, hvad kan man sige, mental framework, som jo er meget specifik som en dobbeltvæsenheds- og en risikoanalyse? Hvad er det, du ser, der styrker jeres forretning, som også er årsag til, at du tænker, det er en konkurrencefordel for jer? Man kan sige sådan, vi var sådan forholdsvis først nu på hele den her grønne agenda, kan man sige, men i starten var det meget noget med vi sagde, og vi gjorde, vi havde et ønske om, og nogle målstillinger om. Og der lå vi foran mange af vores konkurrenter og kollegaer i branchen. Så på et tidspunkt her med Se, Astrid har hæklet sådan nogen der. hvor vi alle sammen skal performe, så kan vi jo se, at vores konkurrenter kommer op til os og siger, nu kan vi det samme som jer, nu er vi ikke specielle på det. Så næste step, det er jo så, at vi kigger ind i markedet og siger, okay, hvad er det for nogle ting, vi tror på at gå i stå? Nybyggeri tror vi på at gå i stå. Hvad skal vi så være gode til? Vi skal være gode til at transformation, eller renovering, eller klimaanlæg. Sådan, og der har vi jo selvfølgelig brugt dobbeltvæsenvurderingen til at identificere, hvad er det for nogle risici, der rammer os. Nybyggeri, det er en risici for, at det går ned, fordi det kan man bare ikke fortsætte med, på det samme måde, som man har gjort tidligere, at vi er nødt til at tænke på de ting, der er det. Men transformation, det er den nye vej. Så vi bruger ligesom dobbeltvæsenvurderingens findings til at sige, okay, så skal vi måske skrue ned for kompetencerne her, og skrue op for kompetencerne herover. Så på den måde, og jeg tror simpelthen bare, at i hvert fald inden for byggebranchen, der kommer til at ske så mange ting de kommende år. Og hvis ikke du er en af dem, som har styr på at positionere dig og placere dig der, hvor arbejdet bliver, og det bliver anderledes, end det har været. Hvis ikke du er dem, der er der, hvor det er, så eksisterer du ikke om 5 år. Og det gælder både, at du skal være god til at både finde reduktioner og social ordentlighed, altså hele pakken af ESG, den skal du være god til, men du skal også være god til at levere produkter, der kommer til at være de nye. Det var det Stine, hun sagde, hun havde
møde og finde ud af, hvad er det, der kommer til at løse problemer i fremtiden. Hvis du er god til at finde dem og bygge dem eller anlægge dem, så er du også interessant i fremtiden. Og der har vi brugt WS-vurdering som sådan en pejlemærke i forhold til at se det på risici og på muligheder, ikke? Og det er faktisk interessant, Poul Erik, at du også altså lige præcis nævnte det med produkterne. Man kan sige, e-boks, vi er jo, kan man sige, vores DNA er jo rundt om bæredygtighed. Det her med at digitalisere det fysiske papir, posten, der skal rundt, transporteres, nedbringelse af CO2. Så vi er jo ude og fortælle det også, når vi sælger vores platform, altså de reduktioner, der kan opnås. Og det, jeg synes, det hænger meget sammen med også at være en troværdig virksomhed, at man både er ude at sælge et produkt, der kan nedbringe, kan man sige, CO2 betragteligt, men også at man så har styr på egen forretning, egne linjer. Så det skulle gerne gå hånd i hånd i virkeligheden. Så det synes jeg også er en driver i det her, at det hænger sammen på den måde. Jeg kunne godt lige tænke mig at høre lidt om underleverandørerne. Også det, du siger, Poul Erik, det der med, at det er den her måde, man er til stede i verden på. Der er vel også mange andre, der kunne sige, det kunne også være prisoners dilemma at sige, nu fik vi lige lov til at tage en pause, så lad os tjene så mange penge som muligt på lige at køre til stregen de næste 3 år, og så vente med at se, hvornår der sker noget. Altså, hvem er det egentlig, der siger, det passer? Det er bare lyst til at stille det spørgsmål, fordi at der er jo mange, der siger, lad os nu lige se, hvad der egentlig sker. Og vi er selvfølgelig mange, bare lige for at varedeklarere, vi er jo selvfølgelig mange, der håber, jeg ikke har ret i det her spørgsmål. Men der må vel også være, du må vel også have hørt stemmer, der siger, prøv at høre, nu vil de ikke engang kontrollere længere, og vi skal kun et led ned i kæden, og dobbeltvæsentlighed er i virkeligheden taget væk fra mange af jeres konkurrenter. Så jeg kunne bare godt lige tænke mig at trykprøve den en gang til. Hvem er det, der siger, at det her det er rigtigt? Altså, hvem er det, der siger, at lige om lidt, der går vi i en recession, og så alt det, som mange af os brænder for, det er bare ikke, det bliver bare til nice to have. Jeg ved ikke, om du tør at hoppe ud i den, men jeg synes, det kunne være godt at høre. Altså, ja, min oplevelse er, at langt de fleste ordentlige virksomheder, de har sgu også et ordentligt kompas, hvor det handler om at opføre sig ordentligt. Dem, som du beskrev der, som sagde, vi lukker på det hele, og vi kører bare videre til grænsen, det er dem, der ikke er der om 5 år. Fordi de kommer til at få et stort gap i forhold til, hvordan verden vil have. Vores kunder begynder at have krav og ønsker, og vil også gøre noget godt. De efterspørger jo, at vi kan levere både produkter, men også data, som lever op til det, som de skal rapportere på. Så det begynder så småt at være, at vi bliver tæt på bombarderet fra vores tilbudsafdeling med for vores kunder, der ønsker beskrivelse af, hvad vi kan på forskellige produkter inden for bæredygtighed. Og det betyder bare, at selvom man også skal tænke, nej, nu går det helt skævt, fordi at alt lukker ned, så tror jeg bare, at den ordentlighed på en eller anden måde grundlæggende er til stede. Og er der noget virksomheden forstår, så er det jo, at hvis ikke du kan levere den vare, som kunderne ønsker, så er du her ikke mere. Så derfor så bliver det en drevet, kan man sige, af at kunne levere og tjene penge for at kunne levere bæredygtighed også. Jamen, det var en god salgstale. Har du noget at tilføje til den, Susanne? Nej, fordi det er samme tankesæt. Altså vi opererer på samme måde. Altså det er de her leverandørkrav og så videre, som også gør, at vi holder os på mærkerne og arbejder med det her, ikke? Fordi at vi står så simpelthen bare bedre. Så det er det korte. Så nu har I begge to fortalt, hvordan jeres ledelse bakker op, og også hvordan kunderne i virkeligheden efterspørger det her. Kunne vi lige tage en runde på jeres leverandører, også i forhold til at det er jo ikke lige der, hvor kravene er størst. Så hvordan vil I egentlig få leverandørerne med, og hvad er jeres gode råd til dem, der er jeres leverandør, eller bliver jeres leverandør? Hvad er det, de kan se ind i? Og hvad med dem, der sidder her på mødet, som måske ikke helt er kommet så meget i gang med det her endnu, og tænkt, at nu får jeg lige en frit lejdeaktion for de 2 virksomheder, og så kan jeg slappe lidt af, eller hvad de tænker. Kan I sige, hvordan I selv hvordan I selv vil håndtere jeres leverandør i de kommende år, og så også give et godt råd til de virksomheder, som måske ikke helt har så dedikeret ledelse, som I har? Altså, i byggeriet, der er vi jo også, vi bliver ramt af nogle krav, der kommer i bygningsreglement omkring, hvor meget CO2, der bliver afledt per kvadratmeter per år. Så det betyder jo, at de krav bliver hårdere og hårdere. Det betyder, at vi går fra ikke kan bygge normalt til, vi skal bygge på en anden måde. Og det betyder jo, at alle vores leverandører i det, der hedder Scope 3, altså som udgør 95% af vores CO2-afledning, de arbejder stenhårdt. Specielt dem, der ligger på grænsen i forhold til andre produkter. Betonindustrien har gjort sindssygt meget for at reducere deres aftryk.
fordi de kan godt se, at hvis ikke de gør noget, jamen, så bliver de overhældet af nogle andre produkter. Stålindustrien arbejder også sindssygt hårdt, så alle de leverandører, der har det største aftryk, de arbejder vanvittigt hårdt for at finde løsninger, som kan hjælpe os i vores træreduktion, og dermed kunne hjælpe os med at løse bygherrens ønsker om de her krav. Så det fungerer sgu godt, og jeg oplever helt, altså en virkelig hårdt arbejdende leverandørkæde for at kunne levere på CO2. Så kan man sige, det er jo rigtig ærgerligt med tier 1 i forhold, altså det her med, som det ligner, at tier 1 kommer til at være kun tier 1 i forhold til sociale forhold, fordi det er jo, det tænker også Susanne kan bekræfte, vi kløder os i håret i, hvordan vi skulle løse opgaven, men vi kunne også godt se, at det ville have en gennemslagskraft, som kunne flytte meget i forhold til dårlige arbejdsforhold. Og det er lidt ærgerligt, at den ser ud til at bare blive skøjtet væk. Men vores leverandører synes jeg gør en stor indsats for at kunne hjælpe os med sammen med noget i mål. Og hvad med forhold til, måske vi lige tager dig først, Susanne, og så må I andre gerne lige forberede et spørgsmål til Susanne og Poul Erik, hvis der er. Hele leverandørs-assessmenten, det er faktisk noget, vi først lige skal i gang med nu her, som lidt af de der sidste ben, og finde en struktur for det. Så det er jo sådan helt fra scratch at sige, hvem skal assesses, og hvor er de største risk, og så videre. Og det der er jo også interessant, når vi så står med nogle af de her meget større leverandører ind til os, jamen så taler vi også om jo ret store datacentre. Og så er vi jo også tilbage til, at vi er jo glade for at se, at der bliver gjort meget. Men det er jo også tilbage til, hvad kan vi som den her meget beskedne lille danske virksomhed stille af krav til den anden vej til de store datacentre. Så det er jo de der dialoger, der kan virke lidt absurd, men vi er jo glade for, at vi kan se, at de datacenter, vi arbejder sammen med, at de har det her på radaren og kan levere data ind til os. Så vi prøver at finde et format for det, når vi er ude og assesse de store, som jo har går vi ud fra, kan man sige, orden i penalhuset, men det er jo ikke sikkert, at vi skal analysere de data simpelthen, så det bliver lidt spændende. Men det er jo et smukt eksempel på, hvordan det hele hænger sammen. Nu har Novo lige fået tæsk for, at deres Scope 3 er vokset gevaldigt, ikke? Men det er jo klart, at de bygger helt vanvittigt meget. Vi bygger noget af det, som Novo de bygger, og der er krav til både betontyper og ståltyper, som skal være lave emission. Og det betyder jo så, at det hele begynder at hænge sammen. Kunden efterspørger noget, som har et lavere aftryk. Det hjælper os i vores reduktionsmål og i vores klimaregnskab. Og vi får banket ned igennem til leverandøren og siger, nu skal I komme med nogle produkter, som har et lavere aftryk. Så det begynder at hænge sammen på en måde, hvor det hjælper os alle sammen for at komme tættere på nogle produkter, der kan noget, ikke? Og hvad er jeres gode råd til de leverandører, så som måske ikke lige er leverandør til jer nu, men også de mindre virksomheder? Nu har vi også talt VSME, og Andreas han sagde, at VSME, så længe den er frivillig, den burde måske også have en eller anden form for påtegning, eller en eller anden, der lige kommer og certificerer, at den er rigtig. Hvad tænker I? Er det det mindste en start, eller er det en måde at komme i gang på, eller skal man bare vente til en store kunde beder en om et eller andet? Altså jeg synes, hvis man har kapaciteten, og det er jo også et ressourcespørgsmål, men så er det jo godt at komme i gang i hjørnerne og få arbejdet rundt med det, for det tager jo noget tid selvfølgelig at blive klar og indsamle de nødvendige data. Men jeg vil sige, at altså, som vi også har gentaget flere gange, så er det jo kan man sige, det der gør, at man på sigt også ikke bliver, altså at man stadig bliver valgt til og ikke valgt fra. Så jeg tror, det handler om at komme i gang og træne det, og man så ikke når hele VSME'en, men er i gang, og simpelthen delt op i små bidder, og se, hvad man kan. Det er jo meget afhængigt af, hvor store organisationer sidder man i. Mange gange sidder man jo i en lille organisation, hvor man har flere kasketter på, og så kan det virke fuldstændig uoverskueligt. Det vi har haft meget glæde af, det er jo at have noget rådgivning på siden. Altså jeg har ikke kunne være, man kunne have indsourcet nogle medarbejdere, men det har givet mere værdi for os, at vi har haft nogle gode konsulenter, det er jo så jer, Lotte, som har kunne rådgive os på nogle af de her ting, fordi vi sidder jo som en lille organisation. Vi har ikke overblik og kan følge med i alle de her områder, så det der med at kunne tage nogle konkrete snakke, hvor står vi nu, hvad har vi, hjælpe os med strukturen, det er den måde, vi har kunne arbejde med det fornuftigt. Og så det har sådan fyldt, der har været en balance i det, fordi det må jo heller ikke tage overhånd. Så. Hvad tænker du på, Erik?
Jamen, det er et svært spørgsmål, fordi altså nu kan vi se, vi har jo hjulpet nogle SMV'er i vores organisation, og deres kunder er jo ekstremt glade for, at de kan levere, fordi de sælger til store kunder. Men tømmermesteren, der er 20 mand, skal han starte sådan en afdeling op af konkurrencemæssige årsager? Hvis nu det var krav, hvis nu det var sådan, at han skulle gøre det, så kan man sige, så ville det give mening, for så ville det være ligeværdige krav hos alle hans konkurrenter eller kollegaer i branchen, ikke? Men vores approach har været, før ombuddet kom, det var, at vi ville ikke gå ud og skære benene af vores underleverandører eller underentreprenører for, at de skulle levere data. Så vil vi hellere sige, vi hjælper dig de data, vi skal bruge i vores system. Fordi det er virkelig svært at stille krav til en virksomhed, der har 20 mand. Nu skal du ud og ansætte en bæredygtighedschef eller en eller anden, der kan samle alle de her data sammen. Ikke? Så det er, man skal finde et eller andet leje, hvor det her giver mening i forhold til også måske det sektorbestemt også. Ikke? Det er klart, at vores kunder eller vores leverandører er jo nogen, der måske har større aftryk end nogen, der leverer til Susanne. Ikke? Så det er, men ja, det er en svær diskussion, men det handler om at hjælpe hinanden. Vi skal ikke skære nogen væk. Jeg tror, jeg åbner for spørgsmål nu, og Andreas, if you have any questions, just feel free. Man kan enten bare sige noget, og hvis det så går amok, så kan man række hånden op. I think I'll leave it to the audience to ask questions first. Der er en ude i chatten, Poul Erik, der har spurgt, om I så alligevel vil tage nogle dialoger omkring arbejdsvilkår på jeres underleverandører i forhold, selvom det ikke er krav. Altså, jeg ved ikke, vores, et af vores søsterselskaber var jo i fjernsynet her for noget tid siden, og det betyder selvfølgelig, at vi har helt enormt fokus på screening og på kontrol af de underentreprenører og underleverandører, vi har inde. Og det er klart, det kommer vi jo ikke til at slække på, fordi det kan vi se, det er både noget, vi ikke ønsker, og vi kan også se, at alle vores samarbejdspartnere, banker osv., de har meget, meget store systemer bygget op omkring for at undgå det. Så det er noget, vi kommer til at arbejde vanvittigt hårdt for at sikre, at arbejdsforhold, sociale klausuler, det bliver overholdt. Men det er klart, at den, der sidder hos en tredjeleds leverandør ude i Bangladesh eller i Kina, eller hvor det kan være henne, det er desværre, jeg kan ikke sige det, men som mennesker og som virksomhed, så vil vi helst opføre os ordentligt. Vi er også i en konkurrencesituation. Har vi råd til at gøre det? Jeg kan ikke sige det på nuværende tidspunkt, men jeg håber, at vi har råd og mulighed for at kunne stille de krav. Ikke? Ja, I er jo ikke de eneste, der sidder i det dilemma. Kim Bøhmer, du har hånden op. Ja, tak for ualmindeligt spændende webinar og sådan noget. Jeg bliver helt høj af det, fordi jeg ser jo også en masse muligheder, og jo ikke kun trusler og sådan noget. Jeg hører til en af dem, der er så efterhånden grå i toppen, hvis jeg nu ellers havde noget hår. Så mine mange år på arbejdsmarkedet har i hvert fald lært mig, at den enorme fokus på dataindsamling og afrapportering jo ikke altid er det, der skaber de reelle bæredygtige forandringer. Så det er jeg relativt kritisk over, for det er et enormt dokumentationshelvede, som vi nogle gange får skabt. Det jeg synes, der er interessant, som jeg i hvert fald ser fra min stol, og det kan du så bede eller afkræfte, Poul Erik, men det er jo, at de rigtig store bygherrer, altså pensionsselskaberne, private boliginvesteringer og sådan noget, de stiller stadig fuldstændig høje krav i forhold til bæredygtighed på alle mulige parametre. Det forestiller jeg mig helt klart, at de fortsætter med, for det gjorde de allerede inden der overhovedet kom officielle krav omkring det. Så den bus, den tror jeg simpelthen er kørt, og den hedder ikke omnibus, den hedder simpelthen bare en dobbelt ordentlighed. Og det findes hos de der investorer. Og så det nye, jeg selv sidder i Roskilde Kommunes Klimaråd, som repræsentant for Dansk Industri, og må bare sige, at de ambitioner, der er ude hos i hvert fald mange kommuner, er jo stødt stigende inden for hele den her dagsorden i forhold til cirkulær, ikke mindst cirkulær krav, hvor vi jo ingen vegne dybest set er kommet i Danmark. Vi smykker os jo med lånte fjer, for vi er jo ingen vegne kommet. Men jeg fornemmer, der sker en forandring nu, og nogle af de der med de meget, meget store indkøbsposer og sådan noget, kan jo reelt skabe en helt ny dagsorden i forhold til at stille nogle krav. Og det forventer jeg faktisk, og synes også, at jeg ser, at det er på vej. Så, og det tænker jeg også, Lotte og Andreas, det må I jo også se nogle indikationer på, eller hvad? Så skal vi ikke også være lidt optimistiske? Jamen, jeg tænker, inden vi lige går videre til Rasmus, altså jeg synes egentlig, den der med det cirkulære, også fordi du snakker transformation, Poul Erik, og Andreas viser jo faktisk, at lige præcis det cirkulære, det er jo ikke der, hvor man har flest data, fordi det har jo ikke været med i den første generations dataindsamling, i forhold til, om man lader ting stå, eller i hvor høj grad man genbruger.
Så jeg ved ikke, Poul Erik, kan du bekræfte, at den her cirkulære efterspørgsel er på vej, og ser du som et marked? Nu sagde Rasmus Nordqvist, at der var et direktiv på vej her om 1,5 år. Men hvad er din vurdering omkring, kommer vi i gang med det cirkulære, eller bliver det ved med lidt at være et stedbarn, der sådan humper ved siden af? Altså det cirkulære burde kunne løses, fordi det er så lille ting i vores verden. Altså det er cirka 15% af de kvadratmeter, der bliver bygget, som bliver nedrevet, som siger, så det udgør en så lille del af vores marked. Så derfor burde vi kunne løse det uden videre og putte det ind i kan man sige, kæden igen. Vi bliver ramt af noget, der hedder A4 og 5 krav, vi skal rapportere på vores byggepladser også. Altså det er transport og herunder bortskaffelse af affald. Det vil sige, at vi kommer til at have enormt meget fokus på, hvor meget og hvor lidt affald vi producerer væk. Vi kommer til at bygge på en anden måde. Vi kommer til at lave meget mere fedt for design, så det passer lige ind. Så ikke har så meget afskær, så meget spild. Så der er nogle ting, som ligesom skubber os i at gøre det meget mere cirkulært. Men jeg ser ikke cirkularitet som det, der skal vinde tingene her. Det er, at vi får nogle leverandører, materialeleverandører, producenter, som arbejder med at lave et lavere aftryk. Men cirkularitet, det burde bare kunne bygge ind uden store problemer. Jeg ved godt, det er ikke sket, men det burde vi kunne. And you was also asked about this, Andreas, about circularity. Would you see that in the current situation, is there any future ideas in the shadow that circularity will be a part of the discussion in the EU about coming up with legislation that can support this transition? You are muted. Yes, certainly. I mean, we have the Clean Industrial Deal and the Circular Action Plan, which are coming up. So it is, I think, on the agenda of the EU. In how far they will follow through with impactful legislation and regulation, I don't know. But it is certainly very high on the agenda in the Clean Industrial Deal, also in terms of investments. I mean, there is an investment fund of around 100 billion euros for clean manufacturing, which contains circularity. So that's actually quite a lot that they earmark for that. Thank you, Andreas. Og Rasmus Bjerring, du har haft hånden op længe. På et tidspunkt havde du simpelthen 2 hænder op, nu er du nøjes med 1. Men jeg tænker, den kan også gøre det, så værsgo, ordet er dit. Jeg tror bare, det betød, at jeg var nummer 2 efter det andet spørgsmål. Nå, det kan også være, det var det. Ja. Nej, men faktisk ikke så meget spørgsmål, men mere en invitation. Så jeg sidder i noget, der hedder Nordic Center for Sustainable Finance, og vi er en NGO, som sådan på forskellige måder arbejder i krydsfeltet mellem klima og bæredygtighed og finans og finansiering. Jeg tror, vi er enige i mange af de perspektiver, der har været op i dag, både fra virksomheder og fra Andreas og også fra politikerne. Og også lidt chokeret over den danske position på omnibuds. Vi synes ikke rigtigt, det rimer på foregangsland. Så vi er lidt ved at lave vi er lidt i de tidlige stadier, men vi er ved at samle en sådan gruppe af virksomheder, som ligesom er bekymrede over den retning, tingene bevæger sig i, og også den danske position. Også jævnfør noget af det her, som Rasmus Nordqvist snakkede om, med at politikerne, der sidder i Europaparlamentet, de meget hører for de virksomheder, som ikke er så progressive på det her. Så jeg tror egentlig bare, jeg vil putte min mail i kommentarfeltet her, som er meget velkommen til at række ud, og det vi vil, det er ligesom at samle noget til noget fælles interessevaretagelse, for ligesom at få vist, der er faktisk også virksomheder i Danmark og i Norden, som gerne vil have et mere nuanceret resultat på det her. Og tusind tak for god oplæg. Helt perfekt. Nu står der... Det er min AI-assistent, der har fortalt mig alt muligt, hvad jeg skal huske at gøre. Det er jo fantastisk. Det står nu ude i chatten, så det... men det er storartet. Og jeg synes, det lyder super, Rasmus, og det kan jo være, at vi skal gå sammen. Jeg kan hilse at sige, at på Folkemødet laver jeg sammen med Ellen Marie Friis fra Dansk Erhverv et fokus på, hvordan virksomheder kan gøre noget, og der vil vi også gerne have investorer på, for at se, hvad det egentlig er, der kan ske, og hvordan vi kan understøtte det her finansielt. Jeg skal lige høre, der er et sidste spørgsmål, fordi ellers så kommer jeg lige med et reklameindslag, og så vil jeg gerne sige tak. Jeg ved ikke, Andreas, har du flere kommentarer til vores virksomhedsting ellers? Og hvis der er et sidste spørgsmål, så kan I lige nå det.
Oh, I think it was a very interesting discussion, particularly around the kind of the value chain aspects. And surprisingly, actually, we have rather little data on this. But what we know is there are a couple of studies basically suggesting that around 40 to 50% of companies out there, they receive some sort of requests from value chain partners for sustainability data. And I think many also brought that up in the omnibus discussion. They kind of said, well, you know, if it is actually that substantial, probably the VSME standard won't do the trick, right? Because we need to standardize that a little bit. You cannot just leave it to a buyer and a supplier to decide on what they want to report on at the end, because VSME, let's face it, it's good, but it is really also very, very limited in terms of how it is structured. So probably we need some sort of tool that kind of really captures that, also to make life for companies a little easier and more reliable in terms of which data kind of is flowing around. So that was a really interesting discussion. Thank you for that. Poul Erik? Jamen, det var bare lige at følge op på, Andreas. Jeg er helt enig. Og grunden til, at jeg er helt enig, det er jo fordi, at vi vil godt igen have en level play field. Vi vil godt have mulighed for at bruge de samme leverandører, som opfører sig ordentligt. Vi vil ikke nedkæmpes af nogen, som bruger nogle leverandører, som snyder og bedrager på alle parametre. Så derfor er det så vigtigt, at man får lavet en eller anden form for ensartethed eller rapportering, eller hvad det kan være, at de leverandører, der er, de opfører sig ordentligt, og de gør det, der skal til. Altså, det er bare så vigtigt, og det er jo også derfor, at man får de her ting omkring social dumping i Danmark. Det er jo fordi, der er nogen, der begynder at bruge nogen, som har en meget lavere løn, og så begynder hele branchen at køre med. Det er simpelthen, det er så vigtigt, at vi får stoppet det her og har nogle ensartede forretningsmæssige forhold omkring det. Og inden jeg lige lukker ned, så vil jeg lige som en god konsulent lige dele, hvad sådan et lille konsulenthus som Hansen og Ersbøll vil anbefale, man gør i den her mærkelige situation, vi er i. Så jeg går simpelthen lige ind på vores hjemmeside. Kan I se den nu? Og det er egentlig, det er jo ikke noget, vi har aftalt det her, men den passer jo meget godt med nogle af de ting, der er. Og det er egentlig at bruge den her meget mærkelige situation til lige meget, om man er stor eller lille, og få lavet en risikoanalyse, som både tager de helt store samfundskriser med. Og der synes jeg, at nogle af vores CSRD-rapporter viste, at man måske blev lidt snæver i sit risikoblik, i hvert fald nogle virksomheder. Man kunne sagtens tage flere med. Og så har vi lavet en lille strategirejse her, hvor vi med den lille blå boks, og der er jo enig med Andreas, at VSME er jo kun en lille starting point, men det kan være en god måde lige at komme i gang på med VSME. Der har vi lavet et værktøj, så man meget hurtigt kan lave den. Men ellers er vores anbefaling, at nu hvor datakravene i hvert fald for mange er udsat, så synes vi, det er en god idé, at man starter med at lave en dobbeltvæsentlighedsanalyse med noget ledelsesinvolvering, som både Susanne og Poul Erik har lavet, så man på baggrund af det kan lave noget forretningsfokus på bæredygtighed. Jeg synes, det er vigtigt, at man bruger sin pause til ikke at sove, men at sige, hvorhen kan jeg tjene mine penge i fremtiden. Og det kan man så gøre på nogle forskellige niveauer, alt efter hvor langt man synes, man vil lave rapportering ved siden af. Men for os at se, der er det vigtigste jo netop, at det ikke bliver ESG-afdelingen og ledelsen alene, men at man får hele virksomheden udviklet til at kunne levere ind. Og jeg synes også, det er enormt vigtigt, som man kan se i den nederste, at man får sin leverandørkæde med. Jeg har jo fulgt ikke mindst byggeriet i mange år, og jeg må bare sige, at for mig at se, og det er også derfor, jeg er så glad for at se mange SMV'er her, og Marianne Gade er her jo i hendes brancheforening, som er Bitva. Der er mange for eksempel hydraulikvirksomheder eller mindre byggevirksomheder, som sidder med en masse spændende ting, som ikke har været med i de store første generations opgørelser. Og jeg synes, som lille land med rigtig mange SMV'er, der er det også vigtigt, at vi får dem med, og er lidt nysgerrige på, hvad er der for noget innovation derude. Så med det lille reklameindslag her til sidst, der vil jeg bare sige en stor tak til dig, Andreas Ratsche, for at stille op i dag. Jeg ved, du er uhyggelig efterspurgt for tiden, men mega fedt, og også fedt, at du bare byder ind på vores 2 virksomheder. Jeg vil rigtig gerne sige tak til dig, Susanne Søndal Volds fra e-boks og Poul Erik Olsen, fordi I så ærligt, men også fremtidsrettet deler, hvor I er henne nu, og jeg vil bare sige på vegne af vores lille virksomhed, men også alle andre, mega fedt, at I sluttede på en positiv note med, at man ikke skal give op. Det er vi mange, der vil arbejde på, og hvis der er nogen, der... Jeg tænker, I behøver ikke at sende dem til os, hvis I vil
hvis I vil sende noget til minister eller andre, men selv os konsulenter, vi er faktisk, altså, vi er mange, der er interesseret i, at dansk erhvervsliv har det godt, og at vi kan gavne en grøn og social efterspørgsel her. Og jo mere forretning, der kan blive efter det, jo bedre. Og der tror jeg, at nogle af de stemmer, der er her, måske kan være med til at få det lykkedes. Så på Hansen og Ersbølls vegne vil jeg bare sige tak til alle sammen, og særligt tak til vores paneler for at være med. Og nu har vi jo fået de 2 parlamentarikere til at sige, at de gerne vil stille op igen. Og jeg sender lige til jer alle sammen også, hvornår vi laver noget på folkemødet. Fordi vi synes, det er vigtigt, at man bliver ved med os at lave sin egen risikoanalyse, og sammen med jer og vores kunder, og fordele, hvorhen er den her rasende udvikling på vej hen. Så tusind tak alle sammen. Tak fordi I vil være med og stille op.